greve Albert. Hvad bringer dig hit? Konge, vi har nye meldinger. Sværridderne har samlet en hær syd for grænsen. Det anede mig. Hvor langt er de? Hvem? For 3 dage siden stod de i Holsten, hvor grænsetropper er truet. Kald mændene sammen. Gør klar til afmarch. Far, hvad sker der? Skal vi i krig? Herre konge. Vi må tilbage. Er du klar over, hvem det er? I er til kende, store mænd. Hvor længe skal vi betale til kongens krige? Hvor længe skal vi forsyne hans hær med våben? Hvad får vi til gengæld? Ingenting. Derfor, mine herrer, lad os slå til nu. Og så selv tage magt. Hvad venter vi på? Kom nu, store mænd. Det er ikke noget. Han er dødsensfarlig. Jeg kan ikke høre, hvad Hvordan? du siger. Vi gemmer vores våben. Så enkelt er det. Så er kongen forsvarsløs. Og der er også der de stærke. Er der nogen, som er i tvivl? Selvfølgelig ikke. Vel, mine herrer! Død over kongen! Død over kongen! Død over kongen! Død over kongen! Hvad bilder de sig ind? Olof Ebbesen? Er du i tvivl? Nej, jeg har svoret troskab til kongen. Vores konge. Og det så jeg ved. Kom så. Hvor blev de af? De gemmer sig derinde. Nå, det er sikkert bare et par bunddrenge. Måske. Men de har hørt os. Vi skal nok finde dem. De er derinde. Ikke ret længe. Skønjom!
Ja, dig. Spørg mig, hvor jeg er på vej hen. Du hørte, hvad han sagde. Du hørte, hvad han sagde? Hvor skal jeg hen? Jeg er på vej til Sillemark. Er der noget vej med det? Sildemarked? Så er vognen måske fuld af sild? Ja. Nej, sild og sild. Jeg synes ikke, jeg kan lukke nogen sild. Kan du, drikninger? Høns. Høns? Ja, så er det nok. Hvad glor du på? Bondeknold! Rolig! Nå, det klarer vi da meget godt, hva'? Hov, se, jeg har reddet mig. Skal vi ikke bare se at komme hjem? Hey, tosset. I kan sgu da ikke rende rundt på vejen, og ham den ene, og han er ude. Hvem er han? Tak for turen. Nej, ja. Ingen årsag. Ved du hvad, kusk? Jeg skal sørge for, at kongen vil belønne dig. Hvad? Kongen? Nej. Ikke nu. Det var bare for sjov. Farvel. Ja, ja. Kom nu. Pas godt på jer selv. Ja, kom så! Snart være her. Kom! Indgangen til grønne er herovre! Kom ud af fjerne! Jeg vil tale med Mikkelsen! Aflever kongens våben nu! Reilmann! Det er en fælde! Valdemar! Det er en fælde! Hvad for noget? I dækning! Få vognen i stilling! Spær porten af! Kongesønnen. Valdemar! Du skal væk herfra! Fang ham. Valdemar! Lad mig! Hold fast, Valdemar! Du skal i sikkerhed! Han må ikke slippe rundt! Valdemar, fortsæt. Vi må tilbage efter Aske. Nej, du skal advare din far. Vi må hjælpe Aske. Han skal med. Der er ikke tid. Det gælder din fars liv. Giv ham det her, så ved han besked. Sig, at jeg klarer mig. Afsted, Valdemar. Kom nu. Afsted, Valdemar. Kom nu afsted, Valdemar.
Nå, er du klar, min dreng? Flot klaret, Valdemar. Jeg er også dig, køkkendreng. Han hedder Aske. Hvorfor noget? Han hedder Aske, og han er min væbner. Tak, Aske. Det er godt, Valdemar har en ven som dig. Lad os komme afsted. Aske, nu passer du godt på Valdemar, ikke? Mhm. Her, det er til dig. Det vil beskytte dig, ligesom det har beskyttet mig. Hvad, skal vi se at komme afsted, eller hvad? Pas nu godt på jer selv. Ja, det kan du bande på. For hvis der bliver noget ballade, så får de en på skatten.